Vidste du, at man kan påvise, hvilken sukkerart et produkt indeholder ved at teste det på følgende måde? Det første du gør, er at tilføje 2 ml fæling 1 og 2 ml fæling 2. Derefter tilsætter du 2 ml af den væske, du ønsker at teste, og ryster det grundigt. I dette tilfælde tester vi smør. Til sidst opvarmer vi blandingen i et vandbad med kogende vand, til blandingen skifter farve. Hvis blandingen skifter til rød farve, betyder det, at der er glukose til stede. Her ser vi resultaterne af vores forsøg. Man udtrækker væske fra et fast produkt ved at komme produktet ned i et bægerglas med vand, bringe det i kog og filtrere det gennem et filter med en tragt.